32-10. Jeg er sikker på, hvad Det er jo snorletog, det kan man se. det er Legoland-logoet. Hvad fuck står der? Der er ikke mennesker. Der er ikke mennesker. Tjek efter. Det holder! Jeg fik der strøm til det, og en ting, det jeg siger lige nu på video, der kommer bare musik på, putter jeg på. Noget helt andet. Den anden sidder bare og chiller og kigger. Kom nu! Han sidder bare og kigger. Ja, det er bare luksus det her. Skal du kommentere på det? Prøv så at holde op med ham der. Jeg sidder bare nikket, jeg gider ikke. Hold kæft, hvor de andre er kedelige. Så du i den dame der? Så du i den dame, Lukas? Hvad er jeg skal se? Så du ikke den dame? Hun står bare sådan her. Jeg skal lige lyne op. Det er bare brems. Så ser vi, hvordan det reagerer. Nå, så har vi da set to. Ja. Jo. Du kan godt se på lang afstand, Lukas.